Ja, så er klokken blevet 12, og det er blevet tid til nyhederne her fra TV2 News. Vi har et par overskrifter til denne udsendelse. Drabscentralen retter sig mod anklager. Du er fuld af løgn. Dele af Amagerværket er blevet evakueret her til morgen. Tunnelmand skal i dag for retten. 70-årige er død af kræft, fik nye lunger fra store ryger. Baby blev forbyttet og rammet af forkert mor. Newton forsøgte at stramme våbenreglerne inden skyderiet her op til weekenden. Så er der nyt i skandale, borgmestersagen fra Fredericia. Skandaleborgmesteren er helt færdig, siger Venstre. Det var overskrifterne for denne udsendelse. Starter dagens udsendelse i Fredericia. Venstre i Fredericia skal se sig om efter en ny spidskandidat til kommunevalget næste år, siger Venstre i dag. Det er gruppeformanden for Venstre, Peter Weisel, der her til morgen til Trekanten, siger, at Thomas Plange i Fredericia ikke længere er spidskandidat på deres liste til næste år. Et enigt økonomiudvalg, inklusive Venstres medlem af udvalget, vedtog i går en udtalelse om, at de har mistet tilliden til den nye borgmester, eller til den nuværende borgmester i Fredericia, Thomas Banke, gentager, og de er imod hans gentagne sager om misbrug af kommunekassens penge. Peter Weisen vil ikke gætte på, hvem der bliver ny spidskandidat for Venstre. Men jeg kan jo helt klart afvise, at det bliver mig selv, siger gruppeformanden. Der er indkaldt til ekstraordinært gruppegenerelt forsamlingsmøde på Venstre, så de kan vælge en ny spidskandidat. Byrådet er indkaldt til et møde i dag. Eneste punkt på dagsordenen er mistilliden til borgmester Thomas Blanke. Og så til nyt med hensyn til branden på restauranten Vejlegården. Politiet holder fast i den forsigtige linje i sagen om branden på restauranten Vejlegården, når det gælder udtalelser til pressen. Vi efterforsker stadigvæk, siger politieksportør Brian Frost Olsen fra Sydøstjyllands politi. Ejeren af restauranten Amin Skov er så påvirket af branden den 21. december, at han nu modtager krisehjælp, oplyste han tirsdag på sin Facebook-side. Hos politiet håber man at kunne frigive oplysninger efter nytår. Vi afventer fortsat resultaterne af de tekniske undersøgelser, som skal kædes sammen med oplysningerne, som Amin Skov har givet, siger Brian Frost Olsen onsdag. At efterforskningsmæssige årsager har vi behov for ro i denne sag, siger han. Politiinspektøren vil for eksempel ikke svare på, hvor mange mennesker politiet afhøres i forbindelse med efterforskningen af branden på Vejlegården. Virksomheden har været centrum i en lang strid mellem Amin Skov og 3F, efter at Amin Skov valgte at indgå overenskomst med fagforbundet Krifa. Amin Skov var selv til stede på restauranten, da branden opstod, og han blev indlagt på hospital med hospitalet i Vejle med røgforgiftning kort efter branden. Personligt er jeg stadig meget stærkt påvirket af den voldsomme oplevelse, skriver Amin Skov selv på sin Facebook-side. Det var alt, hvad vi havde om Vejlegården i denne udsendelse. Og så skal vi en tur til New York, hvor en næsten 20 meter lang finhval ligger strandet på en strand i New York, bydelen Queens. Valen er ifølge flere medier stadig i live, men overlever næppe. Dyret er alvorligt afmagret, siger Rob DiGiovanni fra organisationen Riverhead Foundation, der lige nu kæmper for at redde valens liv, og han har talt med TV-stationen NBC New York. Men den er meget undervægtig, og det ser ikke godt ud, siger han i de foreløbige undersøgelser. Valen, der nu kæmper for sit liv ved den amerikanske storby, er af samme art som den, der i juni 2010 strandede i Vejle Fjord. Også Vejlevalen var udmærket og endte med at dø trods ihærdige forsøg på at få den gjort fri af fjorden. Finhvaler er næst efter blåhvaler de største nulevende dyr i verden. En velvoksen finhval kan blive mere end 20 meter lang og bliver mere end 100 år gamle. En massiv julestorm, der medbragte virvelstorme, is og sne op til det nordlige USA fra den mexicanske bugt, har kostet mindst 7 mennesker livet og forsaget over 2.000 aflyste fly i regionen. Snestormen skabte store problemer for de rejsende i juledagene, og mange blev opfordret til at blive hjemme, og i stedet for at risikere liv og lemmer på isglatte veje og et voldsomt snevejr. Myndighederne advarer om, at vægten af sne og is kan vælte træer og få elledninger til at falde ned. Indtil videre står over 200.000 uden elektricitet, og 10.000 er rejsende af stranden forskellige steder i landet. Meteorologerne forudsiger, at der vil falde op til 46 cm sne i staten New York og i Maine.
Langs hele østkysten er der allerede advarsler om voldsom regn, virvelstorme og snestorme. Politiet i delstaten Indiana oplyser, at det inden for få timer måtte rykke ud til 159 sammenstød, mange af dem med mere end to involverede køretøjer. I de sydlige delstater er mange forretninger og huse blevet ødelagt af virvelstorme, som har ramt Texas, Louisiana, Alabama og Mississippi. Og til sidst i denne udsendelse har vi så den nyeste vejrudsigt. Den gælder indtil fredag morgen. I de sydlige og østlige dele af landet endnu regn eller lokalt slud. I Nord- og Vestjylland tørt og lidt eller nogen sol, og i løbet af eftermiddagen breder en opklaring sig herfra til resten af landet. Temperaturen vil ligge mellem 0 og 5 grader varme, koldest i de nordlige egne. Let til frisk vind fra nordvest, og ved kysterne op til hård vind, men ved Østersøen endnu frisk vind til guding fra sydvest. I aften og i nat tørt og klart vejr med temperaturen ned til mellem 0 og 5 graders frost, jævnt til hård vind fra nordvest, som aftager til svag til frisk vind. I løbet af i eftermiddag og i aften er, der stor risiko for glatte veje, og det er først i Jylland på grund af de kraftigt faldende temperaturer, altså ned til minus 5 grader i nat. Det var nyhederne i denne omgang. Vi er tilbage igen om en time.